Hej, jeg hedder Mette. Jeg kommer fra Danmark, fra København. Jeg er her i Firenze for at studere kunst. Jeg studerer kunsthistorie. Ah, pero Kunst, ¿qué quiere decir? Kunst er Michelangelo, Leonardo da Vinci, Rafael. Ah, Michelangelo, Renacimiento. Netop, lige præcis, renæssancen. Netop. Jeg studerer renæssancen. Ah, yo he leído Anderson, La Sirenita, Mermaid, El Mar. Det forstår jeg. Du har læst H.C. Andersen. På dansk hedder den Den lille havfrue. Ah, así se dice Sirenita en español. Sirenita. Sirenita.